Halløj alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi sammen med Usank, som er teknikeren for mig på B. Og vi skal optage en Starve-serie i dag. Men jeg tænker lige, vi, som vi altid gør inden for mig på B, så får vi nogle keys i starten her. Så nu I ser nogle cuts her nu. Jeps, så fik vi fyret alle keysene, og ja, vi cutter jo bare lige til at skære noget, ikke, Usank? Jo. Så vi ses om lidt. Så vi kan se her, så der er en X Mikkel, der har skrevet CF, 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 så jeg tænker lige, vi giver ham et my, spam, X. Yep. Han havde ikke fået mytter. Det håber jeg ikke. Vi cutter til at komme en ny ting. Yes, der står en spawn cam op, så vi giver ham lige en advarelse. Og vi ser, om han går væk. Lad os se, han tager en til. Går han væk nu? Den er bare lige klar. Jeg må bare lige kopiere den, og så... Jeg tror, han er ved at dø af mig, guys. Yep, han får ikke der. Okay. Han har fået noget rart, så... Så ja. Vi kolder til, at der skal her et eller andet spændende. Vi kan da også lige huske at bare lige gå ind i LOJP. Eller Jackpot, eller hvad man skal sige. Og vi kan da lave et lille CF, så ikke kun en startserie. Og så kan vi skrive fusk slash report. Nå. Så ja, vi cutter til at skære noget. Så vi ses sådan lidt. Ja, så er der en Lakito, der sidder og flabber med. Husk, at det er faktisk andens video, så vi giver en flabbet Lakito. Kan du se? Yep, det er jo, så er han en fejl. Vi cutter lige til, at der skære noget. Der er en, der sidder og reklame Yogi. Oh my god, så siger det sådan. Nå, så er en, der står spawn her, så vi giver ham lige en advarsel. Nu står spawn. Så skal vi se, om han bliver ved. Så har han flere, eller vil han have gået væk? Okay, han døde der. Rip ham. Vi kører der lige til dig. Vi finder en ny. Der er en der, der løber med spænds før, så jeg tænker lige, vi kigger. Ja. Join igen. Så kan vi se, om han bruger buggen, eller hvad han gør. Vi gør nej, han Oj, vi vandt jackpotten. For 2000 kr. Correct? Nå. Vi kører lidt til, der skal noget. Det var ikke sjovt for mig. Jeg kan ikke se. Nå. Sæt før, sæt stort sprung her. Vi giver mig en advarsel. Så. Lad os se, om han bliver ved, eller han vil så gå. Det er super. Så ja, vi cutter lige hurtigt igen. Jeg tror, vi har fundet en lille hacker her. Så du prøver til, at vi tager ham igen. Ja. Han tønede også meget. Altså i hvert fald, han tønede rimelig meget. Ja. Så ja. I ser jeg lige, prøver også at slå vi vil gerne, vi vil gerne lige have det på rig i hvert fald. Så lige ser det. Så, han har også lige reportet sig selv. Vel. så er vi i hvert fald ærlige. Hvis han så hacker, så er det egentlig meget sjovt, hvis han gør sådan. Ja, okay. Okay, så hack. Så rører han sgu lige i 7 dage. Det er den anden gang. Og man er bare så hack. Han kommer. Ja. Vi ses lige om lidt, når der kommer en hacker, mute eller kick eller noget lignende. Vi ses om lidt. Yep, det ser ud til, at der er nogen, der står spawncamper. De får lige en advarelse. Jeps, så skal det være at stå foran spawn. Jeg ved, vi skulle kigge næste gang. Vi ses lige om lidt. Så er der en, der jumper uden armor, en anden pallefris, så vi kigger om lige. Kig, pallefris, armor på. Jeps, og så kan I se her, at Usank lige tog mit mute, der skal til. Det er så dejligt at tænke. Ja, øj, der er en eller anden Mikkel, spam, Mikkel, jeps, øj, jeg fik en dame, fordi det var femte gang. Femte gang. Så kan man lade være spam i hvert fald. Men ja, vi cutter lige, til vi finder en ny ting. Nå, ham der Mikkel 702, han bliver ved med at sidde spam hedder. Hop, så SF Mikkel 702, får han lige en misbrug af hedder. Jeps. Han behøver ikke sidde og spamme om sit mute. Det er der ikke nogen grund til. Vi cutter igen.
Så kan I se ham og KFC nok, at han har skrevet to gange der med noget armor, og så har han skrevet heroppe, så jeg tænker, at vi giver ham en form for spam. Han fik 12 timer, fordi det var fire gang. Så vi cutter, bare til vi ser en ny ting i chatten, eller noget med hack eller et eller andet. Så er der en, der så spammer, hej, så vi giver ham for spam, bro. Nå, vi cutter til at skamme lidt. Oh yes, så kan I se her, Batman han blev lige hjælper, så GG til Batman. Yes, det er sgu godt det der, det vil jeg sige. Han har jo også været staff før, hvor han klarede det godt. Så vi cutter bare lige igen. Der er en, der simpelthen står og sviger, og lige har med bølgen i super spawn. Han der står tre gange. Nej, det er ikke noget. Vil jeg stadig? Vi, ja, jeg er simpelthen. Ja. Men Marcus, vi igen. Så der er en, der sidder og spammer ham her, Liam Viborg. Giver ham for en gang spam, Liam Viborg. Fik han lige en time, så kan man da sidde og spamme ind. Vi cutter lige til, vi finder en ny. Så er der simpelthen en Kalle Malle, der sidder og spammer. Så vi giver ham for at spamme Kalle. Yep, 6 timer. Fik han så lige, fordi det var 3. gang. Okay. Jeg tror faktisk, at jeg har mødt ham i den sidste eller forrige staff episode, så ja. Undskyld lige, hvis I kunne høre min Discord. Så ja, nu glemte jeg lige at lukke. Men vi cutter lige igen. Så er der simpelthen en eller anden The Hunt, der siger, så spammer CF5K. Og der er også en der. Så ja, jeg tænker lige igen for at spam The Hunt MC. Fæng lige 30 minutter. Yep, så kan man lade være at så spamme. Det det er ikke godt. Hvis I er en person, så lad være at få mødt. Vi cutter igen, til der skal noget. Det ser ud til, at der er nogen, der står spawn her. Vi skal jo give mig lige en advarelse. Det er de to års par, men det kan være, de fightede. Ja. Vi kan lige kigge på fighten. Hvor meget man teasing der, eller... Nej, hans mage kommer. Det ser sådan ud. Og der er ikke nogen, der... skriver kremt eller noget. Det er lidt svært at lave startserier nogle gange, men altså, I skal bare lige vide, den her startserie har jeg siddet og brugt ret lang tid på, lad mig sige sådan. Og hvorfor... Wow! Oh, shit. Okay. Jeg tror lige, jeg sætter ham her i SS, og så ses vi, når jeg lige har fået set på en skærm. Ja, okay. Jeg tror ikke, det er nødvendigt, hvis man sådan skal droppe ting, mens han er der. Yep, det er færdigt. Så kan vi bare give ham en gang en slags hack. Yes. Fik lige bare med. Jeg tænker lige, vi finder 3-4 ting mere, så sætter vi videoen af. Så vi ses der. Okay, der er en her, der er måske you just got ill. Jeg er sulten. Så prøve Jesper 00. Okay, han fik 30 minutter. Vi kører lige til, der sker noget igen. Vi kan lige give en advarelse her. Smut fra spawn. Jeps. Så vandt han om, da han fik en advarsel. Men han nåede for i kose. Og fedt til disse, eller hvad man skal sige. Men vi cutter til, at der sker et kick myt. Jeg tænker i hvert fald lige, at vi skal have 1-2-3 stykker mere, hvor vi myter eller bander eller kigger nogen. Så ja, vi ses så. Der er en, der sidder og skriver kram. Hvad fuck har jeg fået kick? Så jeg tænker, sprog... Nexus... Underskår. Ja. Jeg tror bare lige, vi cutter igen. Så vi ses, når vi er tilbage. Vi ses om et sekund for jer. Så er der nogen, der fighter her. Det ser ud til Sirius og Nyborg og... Jeg må bridge med, hvad er sådan noget. Så ja. Lad os bare lige kigge på fighten. Jeg sidder til et prick med dør. Ja, der er der noget simpelthen. Skriv ham. Men ja. Jeg tænker lige, vi tager i hvert fald én ting med.
lige skrive promo. Nå, den havde jeg på, så. Men ja, vi cutter til, at det ikke kommer. Vi tager en enkelt ting med, og så får det slutter videoen af. Jep, så har jeg Brandon, fordi han døde der, så giver vi ham lige for en spam. Brandon. Han så spammer en Nyborg, som er 9, Danet 11. Det var der og der. Det er sådan lidt flavor, men vi gerne bare for spam. Så. Hvad skal vi gøre sådan her? Og så Svanish. Så vil jeg sige mange gange tak for, at I så med den her video. Håber I smidt like, subscribe, og som jeg mærker, så i slutningen, så kigger vi se en kan sgu lige gøre noget. Men vi ses i bare næste video. Hej hej.